Safety shoes. Safety to shoes. Forfra. Vi har i et år brugt Safety to shoes. Vi har været prøveinstitution i Aarhus Kommune. Og har egentlig aftalt, at vi gerne ville have udfaset de her blå plastikfutter. Vi har oplevelsen af, at de her Safety to shoes, de beskytter bedre vores gulve. Og det betyder jo, at børnene kan lege på nogle rene gulve. Vi kan se, at de har en god funktion ved, at de ikke sætter mærker på gulvene. Jeg hedder Christina, og jeg er pædagog her i Damhuset i vuggestuen inde hos Daphnierne. De kan noget andet end de klassiske blå. Altså det er et godt alternativ, et bæredygtigt alternativ og et alternativ, som egentlig også gør vores hverdag lidt lettere, fordi vi faktisk brugte ret meget tid på at rende rundt med svaber og håndklæder osv. og brugt tid på at tørre gulvene rene. Jeg har egentlig set det som et godt alternativ. Det har fungeret godt for os. I starten kom jeg til at vade ind med våde fødder i hele vinterperioden, og mine drenge joggede i det, og det var noget kæmpe bøvl. Så jeg, at der var de der blå futter, plastikfutter før, og prøvede at bruge dem. Jeg synes overhovedet ikke, det fungerede. Jeg skøjtede rundt i dem og tabte den ene, og ja, det var et lidt kaos. Og så jeg for nylig, at nu var der kommet et nyt alternativ. Vi har fået nogle nye, meget diskrete futter, så jeg har faktisk ikke rigtig set dem i starten, for de lå i den der lille kasse. Men så tænker jeg da, gud, dem prøver jeg. Så begyndte jeg at bruge dem, og de fungerer enormt godt. De er skridsikre, de er mere diskrete, kan man sige. De larmer ikke, de falder ikke af. Og så synes jeg bare, at det er enormt praktisk, at jeg kan aflevere mine børn herovre i vinterperioden, uden jeg selv får våde fødder, uden de får våde strømmer, og vi skal til at skifte det hele. Så jeg synes, det er et enormt godt nyt alternativ, der er kommet til de blå futter.